Vi skal videre til en anden fyr, der faktisk også skal stå foran et rigtigt publikum for første gang nogensinde, så I skal være søde og tage rigtig godt imod ham. Mine damer og herrer, Jakob Wivel, mine damer. Wow. Hold kæft, hvor har jeg glædet mig til det her. Er I klar på at høre nogle sjove jokes? Så ikke til at ske. Ja, så jeg er ny i stand-up, men jeg er jo ikke den første. Og jeg kan lige så godt sige, at der har været 1000 komikere før mig, alle de sjove jokes er taget. Men jeg har gravet godt ned, fundet noget guld, de uslebne diamanter, jokes, som ingen komiker nogensinde før har sagt. Så fortæller jeg dem her på kurset, så får jeg at vide, det der er ikke sjovt, det er bare mærkeligt. Altså, I skal høre 11 rookies, det kan ikke blive andet end mærkeligt. I har givet 30 kroner for billetten. Hvis I får 2 grin ud af i aften, så er den tjent hjem. Fire grin, så er der gratis øl i baren. Men ja, der var et tema, og jeg havde 2 at vælge mellem. Det var min familie eller for tidlig sædeafgang. Og det blev så min familie. Også fordi, at jeg er ligesom den første i familien, der dyrker det her. Så jeg vil gerne lige sørge for, at jeg ikke altid bliver ham den sjove, der bliver hævet frem til familiefesterne og lige skal sige et eller andet. Ja, der sidder et par stykker dernede blandt publikum. Jeg vil gerne advare, det kan godt blive pinligt det her. I skal ikke tage af det, hvis der er en flok i nogle blomstrede kjoler og lige springer op og siger, ham kender jeg, det er min onkler. Men altså, lad mig starte med at fortælle lidt om min far. Jeg har stor respekt for min far. Han var en mand, som jo en skræk i livet på folk, altså terapeutisk skræk. Han var tandlæge. Han gik på pension, da det blev sådan almindeligt med GVS i bilerne. Jeg tror, han mente, at det ikke var noget for ham at installere GVS på folk i deres biler. Han er 98 år, og ja, så tænker man, hvad giver man sådan en i fødselsdagsgave? Det er i hvert fald ikke briller, fordi der får han en aldersrabat, der siger spar 2. Men han ringede her forleden og var lidt bekymret, apropos briller. Han er begyndt at hallucinere. Han skulle til øjenlægen, og han var bekymret, fordi at han var bange for, at de ville tage hans kørekort. Og så blev jeg sgu bekymret, fordi han har ikke nogen bil. Han har slet ikke noget kørekort. Ikke at det afholder ham fra at køre bil. Han elsker at køre bil. Og når han kører bil, så elsker han lakridser. Den er fyldt med dem, når han afleverer dem tilbage. Så det, jeg har besluttet mig for nu at give ham i fødselsdagsgave fremover, det er et klippekort til autolakøren. Så gik jeg lige i sort her forleden. Det var sådan nogle sorte sokker, jeg havde på, og så fløj der sådan en nuttermand frem, den ene af dem. Og jeg kunne ikke lade være med at tænke, at den der nuttermand ligesom bevægede sig rundt, som om den var levende, så jeg sådan tog den op og kiggede på den, og jeg kunne ikke rigtig forstå, hvor dens ben var. Og så havde jeg sgu glemt, hvad det var, jeg skulle sige. Men altså, jeg skal også sige lidt om min mor. Hun er 101 år gammel, og hun har kræft. Det gode ved det er, at hun får en lille ekstra pension hos optikeren. Og kræftceller, de vokser ikke så hurtigt på sådan en gammel dame der, så hun klarer det bedste velgående.
Hun er også lidt af det, man kan kalde en løsløgner. Forleden var det hende, der ringede. Hun var også bekymret. Det var over min far. Han havde købt en bil, sagde hun. Fordi nu ville han fandme til øjenlægen. Og hun havde så siddet ved siden af ham i en time. Der er ikke så langt til øjenlægen, men han havde plapret løs. Hun havde lyttet på, han havde plapret løs i om en imaginær kø af biler, der kørte 7 km i timen, så det tog lidt tid. Og så vidste jeg, at det var løgn, fordi min mor ville aldrig lytte til min far i en time. Ja, hun er en gæv kvinde, hun kommer fra Jylland. Jeg skal lige spørge, er der nogen her, der kommer ude fra Vesterhavet? Nej, altså jeg har familie i Jylland, der ikke har noget problem overhovedet med at sige, vi kommer ud fra Vesterhavet. Og så er det bare sådan, nej, man kommer ikke ud fra et hav. Det er fisk, der kommer fra et hav. Det svarer til, hvis man kom fra Harskoven, og så sagde, jeg kommer fra et grantræ. Det kunne ellers være meget sjovt, fordi så kunne dem fra Vesterhavet sige til dem fra Harskoven, jamen kommer ikke lige over og udskiller et sekret i os, og så kunne vi lave rav. Ja, der er altid nogen, der synes, det lyder lidt seksuelt. Lad mig bare sige, det er det overhovedet ikke. Det vil jeg gerne sætte en stor fed streg under. Jeg kan forklare, hvad der sker. Vi har en flok myg, og så er der en af myggene, lad os sige, det er en hundmyg, der får øje på en stor, flot fyr med en ordentlig gren på. Og den vil hun gerne tjekke ud, så hun flyver nærmere. Og på den her gren, der er sådan en stor, fed, glinsende, glistret, gullig, velduftende klump, som hun dypper sin lille, yndige myggefod ned i. Og i det øjeblik, hun penetrerer den klump der, så bliver hun omsluttet. Og så står tiden stille i 200 millioner år. Det er nok noget nær det modsatte af sex. Jeg er ret sikker på, at selv den mest hardcore seksolog vil være enig i, at det simpelthen er et forspil, der er gået over at gevinde. Det var alt, hvad jeg havde til jer. Tak skal I have.